Har din virksomhed også problemer med konverterbarheden ud fra jeres messedeltagelse, så er det måske fordi, at I ikke har en nem og tilgængelig måde at dele produktinformation på med jeres potentielle kunder. Mit navn er Louis, jeg er 19 år, og jeg er en af de 2 co-founders i ChipCheck. Mit navn er Andreas, jeg er så den anden co-founder, og jeg er også 19 år, og vi arbejder fuldtid på virksomheden og står til rådighed for jer 24/7. Vi opererer primært inden for 3 fokusområder: konverterbarhed, tilgængelighed og bæredygtighed. Og det vil vi fortælle lidt om her. Den første af de 3 faktorer, Louis har lige nævnt, det er tilgængelighed. Et skub mod en højere konverteringsrate er noget, som alle virksomheder ønsker, og det er det, som vi hos ChipCheck hjælper dig med. Ved at gøre produktinformationen let tilgængelig for dine kunder, kan de alle sammen på under 1 sekund få al den information, du ønsker at videregive til dem. Og på den måde får du en højere konvertering, da kunderne er mere sikre i deres valg. Hvis du kunne fortælle hele din historie omkring dit produkt til dine kunder på under 1 sekund, tror du så ikke, det vil øge din konverteringsgrad? Svaret er jo, det vil du. Samt følger der også mange andre gratis fordele med, når du benytter dig af ChipCheck 1.0 produkter. For eksempel det bæredygtige image. Vi ønsker at have en positiv indvirkning på miljøet, og derfor har vi gjort alle vores produkter 100% elektrisk frigjorte. Det vil sige, at du skal ikke bruge nogen ledninger, der skal ikke bruges ekstra strømregninger for at have dem kørende, og derudover benytter vi heller ikke plastik. Vi benytter os af noget, der hedder gummitræ, som er en restproduktion fra latexindustrien, som faktisk er vurderet til at være noget af det mest bæredygtige materiale, du kan bruge inden for træsorter. ChipCheck 1.0-produktet er ikke blot bæredygtigt i sig selv, det giver også din virksomhed en mere bæredygtig image. Og derudover så får du en grønnere virksomhed, en mere effektiviseret virksomhed, som er lettere ved at dele produktinformation, og dine kunder kan se, at du rent faktisk gør et tiltag for at hjælpe med bæredygtighed. Og det er et rigtig stort emne, der er over de her dage, så det er derfor det er vigtigt at have fokus på. Og det er det, som vi hos ChipCheck går ind og hjælper dig med. Nu har du fået en grundforståelse af produktet ChipCheck 1.0. Vi ved, at vi kan hjælpe dig med at opnå en højere konverteringsgrad og opnå et mere bæredygtigt image. Så hvis det lyder appellerende til din virksomhed, så kan du booke et kald med os hernede under. Det er ganske uforpligtende, og så finder vi ud af, om ChipCheck kvalificerer sig til din virksomhed.